Stemningen er sat. Velkommen til den sidste koncert i Copenhagen Sommerfestival i denne omgang, hvor vi uddeler Copenhagen Sommerfestival Talentpris. Og det er til Bjarne Skovsfjord, der står her ved siden af mig. Og nu skulle Ulla Milman, solofløjtist i Radiosymfoniorkestret, være her. Jeg har lige talt med hende på telefon. Hun er forhindret, fordi hun skal spille koncert. Og hun har byttet rundt i sin kalender, og hun beklager det dybt. Og derfor må I tage til takke med, at det er mig, som fortæller de ord, der Ulla skulle have sagt til Bjarke. Jeg er godt klar over, at jeg er hverken lige så pæn, taler lige så godt, og har andre skavanker, men det må jeg altså finde jer. Kære Bjarke, det er 10 år siden Copenhagen Sommerfestivals talentpris blev uddelt første gang. Prisen har været uddelt hvert år. Selv ikke corona i 2020 satte en stopper for talentprisen. Det blev så bare videotransmitteret. Formålet med denne pris, det er at fremhæve en ung musiker under 20 år, som er helt ekstraordinær og som har åbenlyse muligheder for international karriere. Selvom der er masser af konkurrence i musikkens verden, ligesom i sportens verden, så er det vigtigt at forstå, at de to former for konkurrence er fuldstændig vidt forskellige. I sporten, der kan man kåre den bedste. Den, der løber hurtigst, den, der springer højst, den, der vinder flest point. Sådan er det ikke med musikere. Det er ikke den bedste, der er altid flere bedste. Og fordi den musikalske præstation og det musikalske talent er så kompleks og mangfoldigt, personligt og langt hen ad vejen helt umuligt at definere. Men alligevel ved man altid, når talentet er der. Og man ved det i særdeleshed, når det helt særlige talent er til stede. Så ligger vejen åben for at nå kunstneriske højder. Bjarke, du er sådan et ekstraordinært musikalsk og instrumentalt talent. Det har vi konstateret. Talent er jo ikke tilstrækkeligt. Der skal også flid, disciplin, klogskab og vilje til. Og hårdt arbejde. Den side af sagen har du også vist, at du rummer. Ellers var du aldrig nået hertil, hvor du er i dag. Jeg ønsker for dig, Bjarke, at du bliver ved med at stræbe efter at blive den bedste udgave af dig selv. Og det er en stor glæde for mig at overrække Copenhagen Sommerfestival Talentpris 2020 til dig. Tillykke! Spille det første nummer. Jeg hjælper dig med det der, så har du til senere brug.